Hej YouTube, og glædelig 19. december! Okay. Woohoo! Så er det blevet 19. december, og det betyder endnu en love til os. Sådan der. Okay, lad os se her. Velkommen til dagens love. I dag skal du tælle julelys, der er alle inde i huset. Okay, de er alle inde i huset. Klik på nissefar, når du ved, hvor mange vi har gemt. Okay, det er så sådan, det ser ud. Det lyste. Okay, det er sådan her, de her julelys ser ud. Okay, så skal vi finde dem. Og så er der bare nissefar her, hvor vi skal gætte, hvor mange der er. Okay. Lad os starte fra en ende af. Er der monet her? Der var en. Sådan der. Nu har vi fundet en. Kan vi se nogen herinde? Vi kan lige løbe hen og kigge. Vi har fundet en. Okay, kan vi åbne her? Nej, kan vi se nogen? Nej, det kan vi ikke. På to. Okay, to, tre. Lad os prøve at løbe ned her. fire, sådan der. Undskyld. Vi har fundet fire. Lad os prøve at kigge ind. Kan vi se nogen? Det er et badekar der. Ej, hvor sejt. Så vi må lige tage et bad. Altså håndvæsker sådan noget. Den har vi taget med. Okay, vi er oppe på 4, så skal vi helt oppe. Så vi siger 5. 6. Okay, vi fundet 6. Syv. Er der flere? Nej, ikke lige her. Okay, 7. Se om der er flere. Kom nu, løb. Der var et luksusbadekar her. Eller måske spabad. Hvad skal man kalde det? Se ikke lige ud til, at der er flere lys. Okay, vi har 7. Nu har vi da været rundt over det hele, har vi ikke? Lad os prøve. Ved du, skal vi ikke prøve at gætte på 7? Jeg ved det ikke, men jeg tror det er 7. Nå, nu får vi se nissefar. Er det rigtige tal 7? Det var det. Ej, hvor er vi heldige. 7. Jamen, så er vi da ret gode til at tælle. Ja. Nå. Men vi ses i YouTube. Hej.